Ja, lad tage noget screen. Hvad for et screenshot? Bare tag et. Jeg er ligeglad med. Sådan en ass-pig. Rejndal! Hvad er der fra? De midt. Analkirtel, kom nu, de midt. Fucking, hvorfor flash? De midt analkirtler, lad være. Tag et screenshot af din fodring. Nej, det er ikke tidspunkt. Bare lad være med at gøre det her. 3 midt. I shoot you, miss, shoot you. 27 meter. Alle Oh my 1 HP. god! Alle 1 HP. Alle 1 HP. Det er ret nok, det er ret nok. De har altså... Men kan du skal tage sådan en helt blit. Alle drenge, skal vi ikke lade stretch? Hvad? Nej, men ja, du kan sådan også øve sådan af, så der skal ikke. Croissant. Gå nu væk! Ja, jeg det bakker mig, så det kan komme ud. Prøv at se, nu vinder. Fordi at jeg fucking fik et... De er shot! Au! Fuck, det var skrald, det der. Hold nu kæft, Hjalte, ligesom dit liv. Ja. Burnt off, mand, hvad sker der?